Og sorter, som vi står midt i nu her. Jamen, vi har jo samtlige danske rabarbersorter her, og der er 50 forskellige sorter, og det er, fordi vi også arbejder med den levende del af vores landbrugshistorie. Og rabarber, det er jo noget, der var meget udbredt før i tiden. Det var en vigtig del af vores landbrugshandling. Hvis vi går fra 50 og 100 år tilbage i tiden, så var det jo noget, alle kendte og alle brugte i deres husholdning. Men jeg synes, de ser mistænkeligt ens ud her. Altså, er der 50? Der er så meget forskel på dem. Så hvis du letter lidt på de store blade her, så kan du se, at nogle stængler, de er tyndere og helt mørkerøde, og andre store tykke og brønne. Så der er altså virkelig forskel på dem, og der er også forskel på smagen på dem. Hvis også man går ind på en moderne planteskole og køber rabarber, så er det sådan en sorter her. Så er det jo nogle mere forædlede nogen, og nogle, der er tilpasset ud til den smag. Og men hvor mange er der, måske tro, der er så at vælge imellem? Jeg tror ikke, der er ret mange forskellige. Ja, måske en håndfuld, hvis man er heldig. Her er vi ude i alle mulige smagsvarianter. Hvordan har I skaffet de her 50 rabarbersorter? Dem vi har her, har vi konkret modtaget fra Danmarks jordbrugsforskning, som det i sin tid hedder, fra Årslev. Så det er en dublet af den samling, de har derovre. Mm. Og vi bruger dem jo her blandt i vores køkken. Vi prøver at høste af de her rabarber og spise dem og kigger lidt i de gamle opskrifter, som hører den tid til. Og egentlig når frem til nogle af de retter, som man spiste, hvor rabarber indgik for 80-140 år. Men altså, hvis man nu laver en almindelig rabarberkompot, tror du, så må man kunne smage forskel på? Det er helt sikkert. Altså, så skal man jo komme lidt på, hvor ingen smag går hen af. Men det er jo de mere søde og lidt mere tyndere rabarber, det er jo dem, der falder ind til den smag. Hvad har I ellers af genbanker på grøntsagsområdet? Jamen, vi har jo, udover rabarber her, har vi jo humle, som jeg har fortalt om. Vi har samtlige danske humleklokker, som det hedder. Hvor mange er det? Det er cirka 25 forskellige klokker. Og så har vi over 268 forskellige, jeg tror, der findes i Danmark. De her, har vi alle sammen de her humlekloner, udmønter de sig i forskellige typer øl, så, eller hvordan? Vi har jo en bryggerlag, en frivillig gruppe, som arbejder med ølbrygning her på stedet, og de bruger lidt af det. Og så har vi også haft et samarbejde med Furbryggeri, hvor vi leverede humle til dem, og de har lavet sådan en special øl med dansk humle, hvor de har brugt humlen herfra. Så man kan være heldig at købe det. Altså single humle eller mix humle? Nej, det er en mix af de der 25 kloner. Det er blevet rigtig godt brugt ud. Det har man kunne købe her på stedet, man kunne købe det ved Noma, og så på Furbryggeri. Hvor lang tid har I gjort det i en genbank for grøntsager? Jamen, vi startede så småt på det i 1993, begyndte at etablere den have, vi står ved siden af der, men har egentlig for alvor sat det i system, sådan omkring 2000-skiftet. Men er det primært rabarber, humle eller er der andre? Jamen, det er også stikkelsbær, det er raps, det er forskellige typer af grøntsager. Det er meget grøntsager, vi arbejder lige med i tiden. Så har vi gang i kirsebærprojektet også. Vi har også tid til at arbejde med korn, så det er sådan egentlig landbruget og havebrugets planter. Altså nu siger du kirsebærprojektet, så det vil sige, at I gerne vil have fat i folk, der har specielle kirsebær, eller hvordan? Vi er langt fremme i projektet nu, hvor vi sammen med Landbrugshøjskolen er rundt og prøver at registrere nogle af de gamle kirsebærtræer, der står i bondehaverne, og prøver at tage materiale af det. Og altså sigtet er at få en klog samling her, og dels på Landbrugshøjskolen, hvor man bevarer det. Har I nogen idé om, hvor mange kirsebærsorter, der vil være tale om? Vi har en idé om, at der er måske 30 forskellige gamle danske sorter, som vi kan være heldige at opdage. Hvad så med sundhed i kirsebær? Jeg ved i hvert fald, at i moderne sorter kan der være store problemer, i hvert fald, hvis man bor op ad en skov. Ja, jeg kender ikke så meget konkret til det der sundhedsaspekt, men der er jo nogle lærte folk fra den højskole, som arbejder med de ting. Vi er jo selv beskæftiget med kulturhistorie. Hvordan har man brugt kirsebær? Hvad er det for historie, der købes i steder, hvor vi finder de gamle træer? Og så videre. Det er vores bidrag til projektet.